Ja, det er søndag formiddag, og jeg vil lige planlægge mine vagter på 1813 de næste 7-8 uger. Derfor går jeg ind på min browser og skriver medarbejdernet. Logger på, skjuler mit brugernavn, fordi det er en demo. Man skriver ellers mit CPR-nummer og adgangskode og logger ind. Her er forsiden. Hvis det var normalt, så vil jeg droppe lige ned på min tid og gå ind og starte min planlægning. Nu vil jeg godt lige vise dig, at du her har en side, der hedder mine indstillinger. Her kan man angive sine kontaktoplysninger og vælge et sikkerhedsspørgsmål, hvis man nu har glemt sin adgangskode. Man kan skifte adgangskode, hvis man mener, at der er behov for det. Indskriver den nuværende og taster den nye 2 gange og skifter på feltet her. Men vi går tilbage. På det her Fanebad Support og e-learning, der kan du finde forskellige professionelle videoer og også downloade en PDF quick guide, som du kan læse om min tid. Tilbage til mine muligheder. Jeg har kun et tjenesteforhold i regionen, derfor er der ikke noget valg, men ellers kunne man eventuelt vælge heroppe. Og nu går jeg så ind på min tid. Den havner på dags dato, det vil sige den uge, hvor dags dato er. Og jeg sidder i dag søndag den 23. Derfor er det så uge 12. Men som jeg sagde indledningsvis, så vil jeg godt begynde at ønske, og jeg hopper derfor til uge 18. Skriver jeg 18 her og hopper. Hop til uge. Bum. Her kan I se, at jeg har mulighed for at ønske, fordi der er ønskefelter åbne i alle 3 linjer. Linjen ud for ønskede vagter, linjen ud for ønsket fravær og linjen ud for ønsket kan arbejde. Som I kan se, så har jeg faktisk kommet til at ønske en 16-24 vagt mandag den 28. april. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man kan fjerne ønsket. Det trykker man på ønsk igen. Man åbner eksisterende ønske, og så sletter man det. Der går måske 5-10 sekunder, før det slår igennem, fordi det lige skal ind og opdateres på Silkeborg Data. I kan se, at jeg har ønsket beskyttet fridage her onsdag den 30. april og ind i næste uge. Det har jeg gjort, fordi jeg lige skal have mig en lille forårsferie til Rom. Hvis det nu var sådan, at jeg i princippet ikke skulle bruge ferien alligevel, så kan jeg gøre på nøjagtig samme måde. Gå ind og sige, jamen jeg vil gerne slette min ønskede fridag, men jeg vil slette for hele perioden 30. april til 8. maj, og så trykker jeg slet. Igen kan I se, at mit ønske fra før på mandag den 28. det er væk, og lige om 2 sekunder, 10 sekunder, jamen så vil mine beskyttede fridage også forsvinde. Sådan. Nu er ønskeplanen åben, og jeg kan så gå ind på vanlig vis og ønske, som jeg startede ud med. Jeg trykker på ønsk, hvis jeg vil have en vagt. Jeg åbner denne her drop-down menu, og der kan I se alle vagttidspunkterne. Jeg ønsker mig en aftenvagt 16:24 og gemmer. For onsdag, der vil jeg også gerne ønske en kørevagt 16:24 og gemmer. Weekenden, der kan jeg jo ønske en dagvagt. For eksempel fra 6 til 12. Jeg skal have en tidlig vagt, fordi jeg skal til frokost hos en god ven. Og den gemmer vi også. Efterhånden kan I nu se, at for denne her uge 18 har jeg ønsket mig en aftenvagt mandag, en køreaftenvagt onsdag og en tidlig lørdags morgenvagt. I princippet kan I sidde med jeres kalender og gå frem til lige præcis den uge, I ønsker. I kunne sådan set sige, jamen i denne her kalender hopper jeg frem til juli måned, fordi jeg skal have ferie, så jeg vil sådan set ikke fra lørdag den 19. juli, der vil jeg gerne ønske
beskyttet fridage, og det vil jeg fra lørdag den 19. og frem til, ja, nu går kalenderen jo så ud af billedet. Det var lidt uheldigt, synes jeg nu nok. Det er jo lidt uhensigtsmæssigt, kan man sige. Vi bliver nødt til at taste datoen. Jeg skal have ferie til 19. august. Sådan, så fra 19. juli til 19. august er der ferie, og så gemmer vi den der. Sådan har jeg så fået min ferie proppet ind, og sådan er der fuldstændig fri mulighed for hele året at blokere og ønske, som man nu kunne tænke sig. Og man hopper altså til ugenummer heroppe, skriver uge 22 for eksempel, og så hopper vi til den. Og når man er i uge 22, jamen så kan man bare hoppe til næste uge ved at trykke på næste periode, så hopper den til uge 23. Hvis man kunne tænke sig et overblik over, hvad man har af behov for vagter, så kan man gå nederst i billedet her. Her har I behovet yderst til venstre, der er alle vagttyperne skrevet ind. K for kørevagter. Og så kan I se, at alt hvad der er hvidt, der er vagtplanen opfyldt. Og specielt hverdage mellem 8 og 16, jamen der er alt opfyldt, for I kan se, at der er heller ikke noget behov. Der står 0 ud for det hele. Men altså hvide bjælker betyder, at behovet er opfyldt. Så er der en gang imellem nogle enkelte grønne felter. Det er fordi, at behovet er overopfyldt. Og så alle de røde felter, jamen der mangler der at blive besat vagter. I det her eksempel, hvor vi går ind på mandag den 2. juni, jamen det er jo langt ud i fremtiden, derfor er der selvfølgelig ikke besat særlig mange vagter. Dog er der 2, der har ønsket 17-23, så der er altså nogle kollegaer, der på sigt ved, at der vil de gerne have vagter. Det er klart, jo længere frem i tiden man kan ønske, jo bedre får man også planlagt sin tid. Men behovet afspejler sig altså. I kan se for en mandag for eksempel, der har vi behov for 1, 15, 30, 21. Vi har behov for 3, 16, 22. Vi har behov for 3 kørevagter, 16, 24. Vi har behov for 2 kørevagter, 17, 01. Vi har behov for aftenvagter, 1 fra 17 til 23 og 2 fra 18 til 24. Og så kommer der køre nattevagter, 22 til 04. Visitationsvagt 22.05, visitationsvagt 23.07 og så fremdeles. Og I kan se helt ud til højre for weekenden, jamen der er der også behov for dagvagter. Og faktisk kan man sådan set sidde og tælle ned, hvor meget behov er der egentlig for læger sådan en lørdag. Jamen der er faktisk behov for 1, 5, 9, 11, 12, 15, 18, 20, 22, 27, 28, 29, 30, 34 læger, der tager sig en vagt i sådan en weekend. Scroller man op igen i toppen, jamen så kan man jo fortsætte med at ønske, som man nu vil. Hvis man kunne tænke sig at se den aktuelle uge, det er så den uge, der kommer i morgen, og så går ind og trykker på afdelingsplan. Så vil der fremkomme hvorfor gør jeg det? Jeg trykker på afdelingsplan. Så kan I se hernede, at vi skal lige have den rigtige gruppe ind her. Sådan. Så kan I se for hele afdelingen, hvem har vagter, og hvem har ikke vagter. Og det er jo sådan set meget hensigtsmæssigt, hvis man for eksempel bytter en vagt. Så kan man jo spørge Charlotte der. Enten ringe til hende, skrive hende en mail, eller spørge via en meddelelse her i min tid, kan du bytte en vagt. Så altså her har vi afdelingsplanen for den kommende uge. Ja, man kan finde sit eget navn, og hvad man har af ønsker og vagter. Man vælger for min tid for at komme tilbage.
Og vi er så i den 24. Den der weekend, og her kan I se, at jeg har ønsket mig en lørdagsvagt til 29. marts. Det er muligt at gå ind og vælge den eksisterende og slette den. Det er noget, der ligger tilbage fra et tidligere eksempel. Der er store fordele ved at benytte min tid. Selvfølgelig kræver det, at man lige sætter sig ned, som alt andet IT, og prøver sig lidt frem. Det er hele tiden muligt at ringe til vagtplanlæggeren og få lidt hjælp. Det er også muligt at møde op før sin vagt og få lidt hjælp fra mig eller en anden kollega. Der er jo mange, der kender det her system, og der er mange, der kan hjælpe jer. Jeg håber, det her var til hjælp. Tak skal I have for jeres opmærksomhed. Hej.